Gør det for din egen skyld. Gør det for andres skyld. Gør det for smagens skyld. Gør det for sjov. Gør det for sporten. Eller for sammenholdets skyld. Gør det for spændingen. Gør det for stemningen. Gør det for Guds skyld. Gør det for syns skyld. For en sikkerheds skyld. Og for andet end pengenes skyld.